Pythagoras sætning gælder i en retvinklet trekant, kun i en retvinklet trekant. Trekant ABC er retvinklet, hvor vinkel C er 90 grader. Så gælder A i anden plus B i anden lige C i anden, hvor A er den ene katete, B er den anden katete og C er hypotenusen. Hypotenusen er altid den, der ligger over for den rette vinkel. Pythagoras sætning gælder faktisk også den anden vej. Altså, hvis det gælder, at A i anden